en anden, der røget på TikTok, det er Hannibal Hildorf, kan du huske ham? Ja. Dansk top. Søn hjemme. Han stiller op i Frederiksberg. Jamen har jeg ikke tænkt på i et stykke tid, det kan jeg ikke godt se. Nej. Men altså, det gør jeg da nu. Jeg tror også bare, at du tænker på de 30 sekunder, og så hopper du videre og tænker, ja, okay, han er også på TikTok. Og jeg kan sige, at han stiller op for det der Havenissepartiet. Hans video ser sådan her. Ja, du har været det Havenissepartiet. Hans video på TikTok ser sådan her ud. Ja. Nu ved jeg ikke, hvor stor en udviklingsgruppe, der har siddet på det her, men da man lander på sloganet ud i en udvikling, der huer, der skulle man lige have sagt, skal vi tage en tur mere på det slogan? Ja, det skulle. Jeg tror ikke... Jeg ved ikke, får man penge bare for at stille op, eller sådan noget? Ikke, jeg tror, man skal lige ind først. Og det er jeg da glad for, for at høre. Det var den første fisken i havet af kommunalvalgskandidater, af kommunalvalgskampagner, der kører derude. Falder du over en i det lokale miljø, du tænker, det kan være en plakat, når de kommer op i lygtepæle. Ja, en, der agiterer i dit Facebook-feed, så send den endelig til os på nærholdet.